skal vi spille fodbold. Jeg skal lige skyde lidt på mål der. Tak fordi I så med. Nede i beskrivelsen, så er der sådan en donationsknap, så I kan donere penge til mig. Fordi jeg er sådan en fattig vagabond. Jeg blev faktisk fundet ude på gaden af mine forældre. Og min familie, ikke? Så husk lige at klikke der. Hvis I gør det, så giver jeg sgu jer et shout-out der.